Mandfolk har så mange muligheder her i livet. Prøv at tænke på verden som et sporvognstoppested. Der er stadig nye chancer, det er ganske givet. Nok må nogen vente lidt, men alle kommer med. Slå første chance svips, så bind du blot dit slips. Og husk på et af verdens bedste tips. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, så kan man køre ekspres af himmerige til. Og hvis det var en forkert, der kom, er det som regel jo altid let at stige om. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, men ingen af delerne skal man lade sig vige til. Der kommer altid en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn. Prøv at se dig om på denne dejlige bodega. Her er kvinder overalt, der venter på et grin. Åbenhed og humor, det er alfa og omega. Hvis du føjer glæde til, så kan hun blive din. Så glem den gamle tøs, den gamle brugte tøs, og husk på disse ord og slå dig løs. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, så kan man køre ekspres af himmerige til. Og hvis det var en forkert, der kom, er det som regel jo altid let at stige om. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, men ingen af delene skal man lade sig vige til. Der kommer altid en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige til. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, men ingen af delene skal man lade sig vige til. Hvis det skulle ske, du bliver smidt af, så er der kvinder og vogne over alt, hvad sko og tag. Der kommer altid en sporvogn og en pige til, men ingen af delene skal man lade sig vige til. Der kommer altid en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn.